I dag skal vi skyde de mest essentielle ting i en mands garderob. For sommer 2013. Det er altid lidt mærkeligt det der med, at sæsonerne er, at man skyder modsat af sæsonerne. Men lige nu er det okay, fordi det endnu ikke er sådan isende koldt. Men lige snart vi når lidt længere hen, så bliver det mørkt. Vi har nogle af de mest klassiske elementer, det vil sige, vi har trenchcoaten, vi har den hvide t-shirt, læderjakken, den nok blå blazer, chinos, jeans, sådan, hvide, de perfekte hvide sneakers, alt det, man har behov for i sådan en god basisgarderobe. Ikke de her ting, det er de helt rigtige.